Hej med jer. Jeg har en lille update igen på mit akvatræ. Jeg havde egentlig besluttet mig for ikke at ville sætte den store landdel i. Men sådan ved nærmere eftertanke, så synes jeg, det lille filter, jeg har sat i først, det har jo ikke den kapacitet, som den her store landdel har. Jeg synes for øvrigt også, den er meget, meget rar at arbejde med et eller andet sted. Så den er blevet limet i. Og så kan man sige, så er der ingen vej tilbage. Det er der selvfølgelig, man kan altid skære det ud igen, men altså toppen her, der bliver sat ned over, der har jeg simpelthen sat selve, slangen op i til afløbet, og så ligger der hernede under, der ligger nogle skumsvampe og noget filtervat, og det er faktisk alt det, der kører selve akvatræet, plus selvfølgelig mit filter herovre, som er med til at give noget vandbevægelse, og det har noget at gøre med, at jeg godt vil have overfladen, den så nogenlunde skal blæses af. Der er en lille smule skum, som I kan se herovre fra filteret af heroppe, og det er fordi, jeg har kommet lidt noget bakteriehalløj i vandet, for at sætte det hurtigt i gang, altså for sådan en filter starter. Der findes forskellige produkter til det formål, men ellers, altså vandet er faktisk allerede nu, synes jeg, super klart, og maller og den lille Razorback trives egentlig ganske udmærket. Herover har jeg lavet sådan en, jeg ved ikke om man kan se det herinde, nu får jeg lidt den her spejling ind i glasset, men faktisk hvis man kigger derover, vil man kunne se, at der er sådan en, det er sådan en lavvandsområde. Det der ligger der, det hvide, det er sådan en skalt eller fra æg af, som jeg bruger at lægge ind. Men herover der har man sådan en lavvandsområde, hvor den kunne lægge sig op. Så har jeg UVB-lys over i et lille ekstra armatur. Man kan se den her lidt gule farve i forhold til det andet lys herude. Så ja, det er jo for at, ja, det er jo sådan et forsøg på at give den, altså det korrekte lys, hvis ellers den vil kravle op og lægge sig, hvilket ikke er særligt sandsynligt for Razorback, men nu må vi se, altså muligheden er der. Og herover der er sådan nogle, der har jeg selvfølgelig nogle trærødder lidt op til, og ligesom for at tage lidt af larmen, så det ikke bare plasker alt for meget, men det giver sådan en stille og rolig risling ned af det her lille vandløb, og så ilter det jo også vandet. Så plus den her overfladebevægelse sammen med det her, så tror jeg egentlig, det er ligesom, det er jo testet før, ja. Det er jo ikke første gang, jeg prøver at lave det her, så det her viser sig ganske udmærket. Men ellers er det, hvis jeg sådan lige panorerer hen over det, klart er det hele. Altså det har selvfølgelig betydet, at jeg må til at tage det hele op igen, efter jeg havde lavet det, og så sætte den nye landdel i herovre med filteret. Men jeg kunne lige så godt tage den beslutning, og så få gjort det ordentligt. Så ud med vandet, og der er selvfølgelig gammel vand på igen. Jeg har jo det store terrar derinde, og der tager jeg simpelthen gammel vand fra, også for at få hurtig gang i filtersystemerne. Det er for en god ting, som I kan, hvis I har adgang til det, i stedet for at starte et akvaterrar op med helt frisk vand, så få fat i noget gammel vand, så man ligesom poder vandet. Jeg ved godt, at det er lidt, altså for skildpadderne, de trækker jo ikke vejret, sådan som fiskene vil gøre det, men det giver bare altså et hurtigere miljø, sådan at alting ligesom, altså bakterier og så videre, hurtigere bliver, altså kommer til stede i det hele her. Så, og selvfølgelig kan man også købe sig fra, man kan pode akvariet med sådan nogle kunstige produkter, man køber. Så. Men altså sådan ser det altså ud, og der er ikke så meget hokus pokus i det. Det er jo, altså at bygge et akvatræ op er jo et eller andet sted nok det, altså selve opbygningen er jo det sjoveste, og det er jo det mest hyggelige også, hvis man, når man går og ruder med det. Og der er jo tusindvis af måder at gøre det på, med masser af planter, og jeg bruger ikke kunstige planter her andet end, det vil sige, over i hjørnerne, der har jeg nogle blade hængende, for at dække de her grimme hjørner, og det er faktisk det eneste, jeg har kunstige planter. Ellers så kan jeg godt lide at bruge rigtige planter, og jeg bruger jo de her moskugler. Jeg synes, de er geniale på alle mulige måder, fordi for første så kan de holde lidt foder tilbage, så skildpadderne går sådan og nip af, og samtidig så er det også sådan, at når skildpadden fiser rundt derinde, så ligesom den føler sig mere tryg, når den sådan kan gemme sig bag ved de her bolde og skubber lidt rundt med dem.
så har jeg en masse små trærødder liggende, som den egentlig godt kan løfte op. Altså det er ikke sådan, den kommer i klemme ind under den. Det er faktisk det, skal man passe rigtig meget på, når man bygger sådan noget herop, at der ikke er steder, hvor at de her små skildpadder, de kan sætte sig fast og ikke kan komme op. Se, der har vi ham faktisk over nu her, mens vi sådan lige taler om det. Så kan jeg lige prøve at se, om jeg kan holde den her nogenlunde stille og roligt. Og nu er han væk igen, han smutter ned her. Men det her, det er jo virkelig et super, super sted for ham. Han har virkelig, altså han har masser af pladser inde, og det er jo ikke nogen sindssygt høj vandstand heller ikke, så jeg har før nævnt det med vandstand i sådan nogle akvaterrarier, og hvis man har, som jeg har her, en 20 cm højde på vandstanden, så er det ganske udmærket. Jeg synes ikke, man skal have det lavere, altså det må godt være endnu dybere, det sker der ikke noget ved. De kan sagtens, bare de har et eller andet, de kan komme op af, altså de ikke skal svømme forgæves rundt langs en glaskant, men der er et eller andet, de ligesom kan kravle op og ligge og hvile sig på, for ellers bliver det simpelthen for udmattende, at hvis der er en stor, stor vanddybde, og de ikke har den der mulighed for at kravle op af et eller andet. Men det har jeg jo her med, som jeg også kan se derovre med den landdel, der er derovre, som er sådan noget fiberbeton, det er lavet af. Fiberbeton er egentlig meget brugt i mange af de her akvarieprodukter, og jeg synes faktisk, det er super godt. Det har vist sin værd i, man kan sagtens bore i det, og man kan også save i det, altså med den rette klinge, eller skære i det. Det støver helt vanvittigt, hvis man gør det, men nu skal det lige have lidt belægning, lidt alger lidt på igen, så det ser mere naturligt ud. Og heroppe, der ved jeg ikke rigtigt, der får det nok bare lov at være, som det er her. Så temperaturen hernede i akvatræet, det er 25 grader, så det er sådan, hvad jeg finder for passende. Men det er sådan, at hvis man vil have, hvad skal man sige, altså det her varmelegeme, jeg har herovre, det er faktisk lige til den lille side, så det kører rigtig, rigtig meget for at holde det her varmet ordentligt op. Jeg tror, det er 50 watt, jeg har i, og det er ikke helt nok. Men altså, der er 25 grader, og det er jo fint nok. Jeg skal også ligesom, jeg skal måske have mig lidt større varmelegeme, men så er jeg nødt til også at skal ud og købe et, fordi at man skal have fat i de her varmelegemer, hvor der er sådan noget plastikbeskyttelse udvendigt på varmelegemer, så skildpadderne ikke kommer til skade. I må ikke bare lægge et almindeligt varmelegeme ned i, og fordi at de kan ikke selv mærke, hvornår det, altså de lægger sig hen på det, og så kan de altså godt få nogle skader, fordi det er så varmt. Men hvis det er ligesom kapslet ind i sådan en plastikgitter, så sker der dem ikke noget. Så det skal I lige huske at tænke over, hvis I vil hvad skal man sige, have varmelegemerne ned i jeres akvatræer. Fordi ofte vil de søge hen imod det varme sted. Det kan de godt lide at ligge ved. Ja, men det må egentlig være sådan, så meget er der jo heller ikke ligesom at vise frem her. Og livet henne i det her lille akvatræ er jo ikke særlig stor, når det kommer et stykke. Altså der er jo en, som vi siger, en skildpadde, ikke? Og så er der nogle få maler. Men vandet er super klart, og det her filter, min filtersvamp herhenne, jeg har sådan lavet lidt research på nettet. Det er ikke det kønneste og sådan opsætningsmæssigt at sidde og kigge på, men det fungerer helt vildt godt, fordi de her svampe her er faktisk rigtig, rigtig effektive. De kan bruges både med luft, og nu her har jeg så lavet med sådan en powerhead, der trækker det. Og det er helt klart også noget, der har været med til at få det hurtigt i gang. De her svampe kan man jo have liggende. Hvis først de er kørt ind og sådan noget, så kan man jo flytte dem rundt i sine akvarier, eller akvatorier, så vil man ret hurtigt have et filtersystem i gang. Jeg siger ikke det her, fordi det ligesom skal erstatte en brug af spandpumper osv., fordi der er jo mange måder at lave filter på. Spandpumper er helt klart nummer et. Og så er der selvfølgelig sådan nogle mærkelige løsninger som det her, hvor jeg har brugt filtervat herover i, hvilket man jo sådan nærmest vil sige er lidt gammeldags, men I må altså tro mig på mit ord, at det fungerer super godt. Og jeg har kørt det her akvatræ igennem flere år med filtervat, og det har bare vist, at det holder altså. Så jeg har ikke tænkt mig at smide en spandpumpe på det her akvatræ, men jeg har så heller ikke tænkt mig at overbelaste yderligere der. I hvert fald ikke med ret mange dyr mere. Altså måske et par stykker mere vil jeg godt have fat på af de her Razorback. Det kunne jeg godt tænke mig, men i en lille udgave. Og så må vi se, hvordan tiden den sådan, hvad skal vi sige, får. Nogle gange så,
så kan man støde på sådan nogle dyr ret hurtigt, og andre gange, så kan der gå frygtelig lang tid imellem. Men jeg har da fået noget feedback på det, på en af mine videoer, hvor folk har skrevet til mig, eller en har skrevet, at han måske forventer noget opdræt af Razorback, så det er ret spændt på at se, om der kommer noget ud af det, fordi så kunne, det være, så kunne jeg jo måske få udvidet bestanden lidt her. Men det må jeg se til den tid. Så ja, jeg har jo snakket i 10 minutter, kan jeg se her, og det går bare så hurtigt tiden. Men jeg har mange gange, når jeg sidder og kigger på de her klip på nettet, så er det jo en masse sludder og snak. Jeg håber, I har fået sådan en lille, hvad hedder det, sådan en lille indtryk af min lille akvatrejer, og jeg håber, at I gider sådan at følge med. Men ellers, tak fordi I kiggede med, og som jeg plejer at sige, så hej med jer.